som koster 9 pæde. Jeg kunne godt tænke mig at købe sådan en medical tool, som er unlimited, bare en lille mindre en. Som sådan en T5 eller sådan en. Sådan en, jeg kan have på mig altid. Men det har jeg også. Jeg har også en anden en, jo. Very good. Det er den der Herbbox. Den er god, så den koster lidt mere. 30 gange 11,8. Men det er mere end den der, man lige prøver at regne ud. 30 gange 11,8. Men der er så også, den er tire. Det er 354. Der er en changer, medical tool, health changer nummer 1, der sidder inde i. Jeg kan faktisk opgradere den til 201,99. Nej, jeg tror, det ved jeg ikke, om den er stærkere end den der T5. Det må være der 20 gange. Tror der står 13,7. Den er 200, ja, den er stærkere, den der hotbox. Men det er gut, de bruger, og det er begge to gut. Så jeg kan godt bruge den der hotbox, den lille der. Jeg kunne bruge den der, når jeg står og hunter de her, imens. Nej, jeg mener, jeg kan bruge den, når jeg skal tanke den på, mens jeg står og kæmper med de dyr. Da har jeg brugt den anden. Jeg har brugt den der T5, men den anden er hurtigere. Så nu er videoen lige splittet. Der er næsten 50 i det her. Sten. Ej, når man får sådan en global, så kommer ens spillernavn op på det der vindue heroppe. Og lige står der få sekunder. Jeg kan ikke nå at sætte mange gange. Nogle gange der står det kun lige 3-4, der står 5 sekunder eller sådan. Nej, jeg tror godt, de kan droppe limit våben.
og limit armor. Jeg skal også droppe, de dropper unlimit armor. Limit armor, det tror jeg er noget, de crafter. Der kan også droppe sådan noget super sjældne eller andet dims, og hvis man er sindssygt heldig, kan den droppe eller andet værdifuld kniv eller andet mærkelig ting, de kan godt gøre det også. Ligesom min kniv der. Min ene kniv, den er så gammel, at man ikke kan se prisen på den. Sådan kan de også droppe et eller andet mærkeligt dims. Man heller ikke kan se prisen på, selv hvis man ser Bioinfo. Der er ikke noget markedspris på den her. Jeg tror, det er en, jeg har købt i Trade Terminalen for 15 år siden og så. Jeg har 10-10 på den, jeg udnytter den 100%. På den måde kan man droppe, få en eller anden mærkelig genstand, en kniv eller sådan noget, man ikke kan se, hvor meget der er, så den skal man altså ikke lige proppe i. Man skal ikke bare proppe den i trade terminalen, det er nok sikkert mange, der kunne. Det kan være 10.000 vis at være. For eksempel Medical Tools, det kan godt være, at det er en, de dropper. Det er en af dyre dropper. Ellers skal der stå, this is a crafted item. Der står, this is a crafted tool. Det er en, der er fremstillet i spillet. Der findes en webside, der hedder Entropia Universe Wikipedia. Så jeg må lige finde den. Der er en mulig oversigt over dyr, hvad de kan droppe og så. Så også liste over mineraler, hvor på mappet man kan finde de forskellige mineraler og så. Sikkert 60, og for ud på de der trobøger, jeg minede på to gange, der var kun det der lysterium og øje, så hvis man leder efter et eller andet bestemt, så skal man jo ikke tage derud og mine. Jeg mener, som nu kan jeg bruge den der herbbox.
Så slik skoen tom. Kommer 46, tror jeg. Koster vist lidt over en pæd at skyde de der. Hvis man rejser, det koster mere, hvis man regner det hele med. Jeg vil se næste gang, man kan se, hvor meget der er tilbage. Jeg er 38, man kan se, hvad den står på. Jeg skal lige tykke af måden at slik det. Jeg vil godt lige have lov til at spise det stille og roligt. Det er det eneste slik, jeg har. Jeg køber ikke noget i lang tid. Så jeg gider ikke bare suge det. Nej, jeg tror, det står 38,77. Nu skriver det ind på lommelegneren. 38,77 er der tilbage af det der Mindessence. Kan vi se om der går ned under 37,7. Jamen det er så nu, jeg kan bruge den der hurtbox, de kom, så skal selvfølgelig ikke komme to. Når jeg prøver at teste prisen, jo, men det gjorde det så. Jeg må lige være klar til at putte noget liv på. Så bliver jeg på 37,8 på. Jeg har en måned på 37,7. Nu er det 37,67. Måske lige have noget liv på. Nej, jeg kan bruge den der hurtbox, når jeg står sådan her. Ja, 37,67 minus 37,67, det er 1,1. Jeg kan lige prøve igen 36,67. Og så skyde den næste. Nu skal jeg ikke skyde den med min medical tool, skal skifte.
koster så 1,1 cirka i det der Mainz-halløj. Og så skal man altså lægge slitage på armortag plus slitage på våben plus lidt medical tool, så man kan godt lægge 0,2 oveni, tror jeg. Eller 0,3, ellers 3 på hver 10, 0,1 ped på slitage og armor, det koster nok mere. Og 0,1 på våben og 0,1 til medical tool. Sådan snit 0,3 koster så nok cirka halvanden, jo, halvanden par styk. Så derfor sådan loot på en er jo ikke så godt, det dækker jo ikke mit. Nu tæller den slægt ned, det ved jeg ikke hvorfor. Simpelthen fordi jeg glemte, og jeg ved ikke hvad der skete der. Nej, så det er jo ikke så godt, når det er under 1, er det jo ikke så godt. Dækker det jo ikke engang, der er 0,7 plus 0,3, der er egentlig den, sådan det der loot dækker sådan nogenlunde. Lad mig lige se, hvor meget der er der. Nu er der 36,57. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke talte en ned. Yes, jeg vil lige gå ud og... glemte looten jo. Se, der er 2,6, der er 2,4 i den der. Så den dækker, hvad der svarer til at skyde to af dem her. Så skal vi have en, prøv at tage min sokker af. Der er varme på vej, det er kun tirsdag. Varme kommer, hvis onsdag og torsdag begynder at blive op til 30 grader. Jeg har min altandør lukket nu, fordi jeg sidder og snakker og sådan. Nej, det er så 1,1. Det der, så kan man jo regne ud, hvor meget, så skal man, kan man ikke regne, så skal man til at lægge syv, så kan man, skal man til at skrive alle numre ned på armor og armorplæk til 14 dage. Der er 7 armor dage og 7 armor plates. Den koster også, det koster nok mere end 0,1. Det er skade på den 0,2 eller sådan noget. Det er så 35,67. Det var 36, det var så regnet, det var ikke, det var så 35,67. Det er 1, så det koster cirka 1,1. Imellem 1 og 1,1, bare regn med 1,1. Det går an på hvor mange, så der er 1,21 der. Så er der 3,10 der, så det er jo 4,3, så den dækker jo næsten 4. Den dækker, jeg har skudt 4. På den måde, ligesom man miner, man får sådan en small, hvor man får, det koster 1 ped og mine, sådan en mining probe, og så får man sådan en small på 3-4 stykker. Den dækker så de næste 3 mining probes på samme måde på den her. Så 1,1, og så kan man jo nok lægge armor puller rimelig meget, de der 7 dele, og så våbne ikke så meget på det der. Så nu har jeg brugt det der herbbox, jeg har brugt den en gang. Den var på 5,0. Så den er på 0,7, det kostede 0,13 at lige bruge det der få gange. Så man kan godt lægge 0,1. 0, det er jo ikke hver gang jeg bruger den her, men man kan lægge 0,1.